havde 77 liv. 77? Ja. Seriøst, og så snakkede jeg der med en fucking patron. Prøv lige, hey, K. Jeg hader bare Pizza. Virkelig K. Ej, jeg synes bare, de er så irriterende. Ja. De siger, Au! Gå. Og så gjorde jeg ingenting, så var jeg sådan, okay, jeg står bare helt stille, og så... Karl, lad nu. 47! 47 HP. Du bliver bandet, hvis du gør det. Dit svin! Hvad? Kan du lære det? Lol, K fik at stikke. Nu fik jeg skub på dig. Oh son, oh my god. De stod bare der, dø! Og så Karl, bare, vær. kom jeg bare. Skal jeg slet ikke. Jeg skal ikke slås indbyrdes. Så kommer jeg jeg elsker bare hundevalpe. på sniper alt muligt her. Ja, hvad skal jeg lave, guys? Jeg spiller mig. Men hvad? You son of a bitch. Jeg vil have fuldkommen, hvis du kan dræbe mig. Oh my god. Jeg elsker hundevalpe. Oh my god. Jeg hader også Karl ud. The worst. Hvor er det godt, mand. My god. Virkelig? Jeg troede, du kom fra den anden side, fordi jeg så, der går den vej. Hvor er det godt, mand. Så nakker du mig bare. Det var mange gange, Karl. Jeg håber, For helvede, mand. I de værste nogle gange. Knejder. Knejder. Det må jeg sige. Nej, det må du ikke få. Ikke i dag. For jeg har fået hovedet ned i kolort, så jeg må sige knejder. nej, du har. Nej. Jo, jeg har. Hvad er det? Jeg besøgte engang min farfar på en skov. Men farmor var der. Så snublede jeg og faldt ned i kolort. Ja, men du Stræber hinanden igen. You motherfuckers. op i... Det er fordi, jeg skød Karl lige før, ikke? Da han havde fået dig, så skød jeg ham bare et skud. Den jureste. Karl, den der vinder du. Gjorde han. Ret Jeg stort. vil sige, okay, Karl, den der vinder du. Men hvorfor er S død? Det er fordi, Ja, du det har var en ret. Hvorfor er du død? Fordi teamkillet. Jeg håber, at du bliver bandet næste gang. Ikke det mindste. Så dræber du S. Ja, han dræbte mig 2 gange. Så dræber jeg ham 2 gange, så står vi lige. Karl, første gang var ikke med vilje. Det var anden set heller ikke, men jeg vidste ikke, du havde så lidt liv. Det var et skud, jeg gav dig i ryggen, og så døde du. Hvordan kommer jeg så videre herfra? Okay, jeg skal herover. Hvor fuck er du? Det er jo for nemt, det her. Det er ligesom at spille Riven. Nej. Nej! Det skal jo lige meget som i granat. Det her, det er jo ligesom at spille Riven. Du var... Lol, Kalle, LMQ 2020, de 2-2, Alliancen 2-2, Cloud9 2-2. Fuck no. It's stupid son. Oh yeah. Hey, jeg har... Karl, lad være. Jeg dræber dig ikke bare. Hvad er det her? Hvad er det her? Det er fine. Jeg skal væk fra den her. Det er sandt ikke. Nej, Bare. vejen op. Jeg drukner på vejen op. Prøv lige at get on this. Du stod bare der og skiftede bare langsomt på dem. Done. Karl. Ej! Jeg har købt. Oh shit! Vi har den rigtigste gun i hele gamet. Jeg ligger bare Jeg helt vinder smadret. den der K. Hvad så hvis jeg ikke gør det? Ja, så er du en dårlig taber. Nå nej, det var du i forvejen. What the fuck laver du, K? Kast det. Jeg kaster også. Det er jo, Der du er skulle nogle vinde. granater på. Nej, jeg vil have min hook. Nej!
Og jeg glemte at købe armor. Må jeg ikke snart være mod en? Jeg vil ikke blive ved med at være Du mod jer er to. stadig mod en. Du er bare mod to. Jeg gider ikke... Det er ligesom... Jamen, jeg vil være sammen med nogen. Det er ligesom... Jeg gider ikke spille med dig mere. Det er da fint nok. Du spiller også imod mig. Nej. Nej. Så jeg bare på YouTube. I et 1v1 LOL game. Hej. Med... Ja. Hej med jer. Okay, og vi vil gerne være bogemanden. Skal vi sige næste runde, så er Ja, så skifter en af os. Bum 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 badum badum. så Bum bare... bum bum Ja, bum så badum. joiner du bare eller så joiner jeg bare. Bum bum badum. Bum bum badum. Nej, for jeg vil være terrorist. Bum bum bum. Kjelle, kan du ikke lige holde kæft? Okay, så joiner jeg bare dig, Ko. Bum badum. Nej, seriøst, Kjelle. Det gør jeg. Kan du jeg har holdt den kæft. Den her stakkelsbil her, den er bare ved at dø. Hvor fuck, jeg skød en sned, mand. Pige eller pil? Bil. Pil. Han camper. Yes. Nej, nej. Jeg camper sgu da ikke. Du camper det samme sted. Nej, jeg går rundt. Ja, det sted. Så går jeg. Hvor han camper. S, du taber nu. 5, 2, 3, 1, 0. Sådan, du taber. 1. Okay, nu er der 22 spillere tilbage. Kaste Jeg tror, jeg 4 har- granater i den her runde. Jeg har Det var ikke mig. mødt dig en eneste gang. Ej, du skal ikke... Hvad laver du? Den der Blitzcranks. Jeg ramte dig ikke. Nej, ja, hvorfor? Jeg vil terrorister. Jeg vil også være en terrorist, når jeg bliver stor på. Kun jer to lige. Sådan her, Ko, du kan bare join Karl. Yes. Prøv. Og nu starter jeg sgu da fra bunden med monies, mand. Oh my god. Det gør vi alle sammen. Gør det ondt? Ja. Åh, Ramjelo. Åh, fuck awesome. Må jeg lige Hvor holde? du har dræbt mig? Nej. Åh! Åh, Hallo, Karl! Nu. Du er syg i hovedet. Du skød mig. Jeg tror, du skød mig 3 gange. Bum bum. Bum bum. Jeg Skyder han efter mig igen? Han gør det igen, han gør det igen. Jeg skyder ikke efter dig, jeg skyder over dig. Jeg rører dig ikke, Bonnie. Oh shit, what the fuck? Vi havde det bare sjovt med at knalde. Det gjorde den der. Ej, hvor er det ringe. Nu har jeg mere lyst til bare at gå med S, så jeg ikke dør hele tiden af Karl, der skyder mig. Må gerne. Jeg skød dig en gang. Han har diamond sværd. Yes, han hacker. Det er ikke hunderne. Den ligger 2 gange her. What the fuck? Hvorfor er jeg en -1 score lige pludselig? Hvad Fordi- sker der her? Fordi Det er ikke Fordi- mig, der har dræbt mine teammates 50 gange. Jeg har ikke dræbt dig. Jeg har ikke dræbt en. Du har dræbt S. Ja, han har dræbt mig 3 gange. Jeg har dræbt ham 2. Ja, han har også dræbt mig, Karl. Er han ikke irriterende? Vi kan stå sammen, Karl. Og jeg skal lave. Hvad fuck laver I? Kom on, mand. Jeg så hoppede, mens jeg skulle lave, så det var oh shit. Jeg skiftede bare til sniper og håbede på det bedste. Jeg elsker hundevalpe. Kan man ikke komme her? What? Jeg er stuck. Miss Pap. Yes. Han er derhen. Det er godt, at S. S er derhen. Så går du bare. Ej, hvad er det? Det er godt, at S hacker i Counter-Strike. Det gør Karl Louis også. Det er derfor, at K har minus-score. Oh my god, S laver. Let's see what they are made of. S! Hvad er der? Så hørte du mig ikke? Jeg er stuck. Så er du bare flyk ham. You will be Hvor er han? in Højre. 10 seconds.
Du er nødt til at... Jeg skal lave. Hvordan? One! Go, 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 go! Jeg har fordelen her. Jeg har level advantage. Alt muligt. Nej! Please. Jeg kan ikke lide, du hacker. Jeg kan ikke lide, du hacker. Kan du lide, jeg hacker, eller hvad? Jeg synes, du er en irriterende person. Mit Der var fucking stille. jeg troede, jeg havde smidt mig ud af samtalen. Nu ved jeg det, Carl Louis. Jeg ved det. Det er fordi, at bliver på og bliver med. De har startet deres egen samtale, fordi de synes, det er irriterende. Fordi de synes, du er irriterende, Carl Louis. Men fuck er Tronus? Wow, bada! Det er Trynda Mia. Fuck, du rammer mig egentlig godt. Jeg er mega meget lag lige nu. Gå, du stormer. Okay. Hvad? Okay. Der er sgu bare lidt til at komme med det der krigsråb. Nej. Nej.